Du vil gerne hjem og være barista i dit eget køkken. Lad nu være med at bruge penge på noget udstyr, der aldrig nogensinde bliver en espressomaskine. Indbygningsespressomaskiner til 10.000 vis af kroner. Små plastik letmetalmaskiner, som aldrig nogensinde kommer til at kunne lave perfekt espresso. Og slet ikke, hvis du godt kan lide at arbejde med mælk. Brug pengene fornuftigt. Brug pengene langsigtet. Invester i noget udstyr, som vil give dig og din familie glæde hver dag, år ud og år ind. Et samlingspunkt omkring gæster og venner, der kommer hjem. Tro mig, det her gør forskellen. Der er ingen tvivl. Jeg har arbejdet med det i 15 år. Det er verdensklasse.